ser ud til at næsten flygte væk fra den store ude. Og så i grunden, de store klumpfisk, de bliver meget ivrige, når der kommer en dykker i vandet. Så ved de, det er spisetid, og derfor risikerer vi altså, at de svømmer direkte ind i den store ude, og det vil vi gerne undgå. Så derfor skal jeg lige sådan lidt hurtigt herind, midt i takten, inden jeg siger goddag til jer alle sammen. Men det gør jeg så nu. Og så starter jeg lige med at give klumpfiskene en lille smule foder her til at begynde med. Vi vil vende tilbage til dem senere, men jeg har en frisk makrel, som jeg gerne vil ned til bunden og fodre hejerne med. Og det skal helst foregå så hurtigt som muligt, fordi den er helt frisk. Men inden det, så giver vi altså lige klumpfiskene et par håndfulde. Ja, og sådan en frisk makrel, det er ved at få ned til hegnet med det samme, fordi så sker der i hvert fald noget liv blandt dem. Det er der ikke tvivl om. Det plejer at være rigtig godt nok, men det er sådan, at hejerne, de har en fantastisk god lugtesans, og derfor kan de rent faktisk allerede på nuværende